Vi skal lige se på forholdet mellem adjektiver og adverbier på engelsk, og det er ret nemt. Prøv lige at se en sætning her. She is a beautiful woman. Godt. Se, vi har her woman. Sådan der. Det er et substantiv. Foran, der har vi beautiful. Det er et adjektiv. Vi siger, at beautiful lægger sig til woman, siger noget om woman, or in English, it modifies woman. The adjective beautiful modifies woman. Okay, så vidt, så godt. Så laver vi en ny sætning. Den hedder she sings. Så jeg siger rigtigt. Beautifully skal det så være. Godt. Hvorfor nu det? Fordi nu har vi en ny ordklasse, og det kommer i næste afsnit.